Vi har taget til Superbrugsen i Padborg, og der sker der det, at Bubber han kommer for at lave en indsamling, der drejer sig om kræftsyge børn. Vi kan se, at lige her udenfor, her holder der en bus fra ude og hjemme, og det er vel nok dem, der egentlig står bagved. Men når nu Bubber han kommer lige om et lille øjeblik, så tager vi en lille snak med ham og hører, hvordan det er gået til, at netop han er gået i gang med det arbejde der. Vi venter stadigvæk på, at Bubber skal komme, men i mellemtiden der har jeg fundet frem til Torvehold og Ditte. Og nu vil jeg så gerne lige høre, hvad er dit projekt her? Vores projekt er at samle en masse penge ind til Børnecancerfonden. Og det er Gråsten Handelsforening og Padborg Torvcenter, der står bag og har sponsoreret bussen. Og så har jeg fået alle butikkerne her i Torvcenteret til at sponsorere en masse fine gaver, som forhåbentlig rigtig mange mennesker byder ind på bagefter. Det er jo ikke sådan særlig mange mennesker, der er her lige nu, men vi har jo det håb om, at det stadigvæk kan komme nogen. Det håber jeg sørger mig også. Jeg håbede jo også, der stod en hel håbe, men jeg tror, Bubber gør lidt, at det måske er, eller folk tror, at det er lidt børneprogram, der kommer. Og der har jeg været sådan lidt inde i medierne at sige, at det er det ikke. Det er købestærke folk, men i navnet Bubber gør jo, at det vil børn gerne være med at se. Og med den nye skolelov, så er de jo først fri 3:30-4:00, så jeg håber, at der når at komme en masse. Jamen, nu siger vi godt nok børnene, men det er jo trods alt de voksne, der skal have pungen frem, ikke? Lige præcis. Men må ikke også Bubber, han er mand for at få dem til det? Det håber jeg. Jeg har i hvert fald hørt rigtig meget godt om ham, at han skulle være rigtig, rigtig god til at få folk til at spytte godt i kassen. Du er også kommet til Padborg i dag. Hvorfor er du det? Jamen, fordi vi har gennem vores avis, Borg Avis, arrangeret et arrangement med Bubber, som er fantastisk til at lave aktion til fordel for Børnecancerfonden. Vi står her i kulden, og vi mangler Bubber, men på et eller andet tidspunkt, så kommer han jo nok. Han er her. Er der sådan et eller andet specielt, du lige skal snakke med ham om? Jamen, Bubber er fantastisk. Han rejser jo land og rige rundt. Det er faktisk et arrangement, der bliver lavet også i forbindelse med Ude og Hjemme. Og glæd dig, når han trykker den af heroppe på scenen og får budene til at gå op i vejret. Det er simpelthen bare fed underholdning. Du har oplevet det før? Ja, 3-4 år nu her. Og det er en kæmpe oplevelse. Og det kommer et show nu her, og god stemning og højt humør. Ja, det bliver en oplevelse. Endelig kom Bubber. Velkommen til dig her til Padborg. Tusind tak, og det er dejligt at være her. Det var godt, selvom det er koldt. Så jamen, det er det jo ikke engang. Ikke når man tænker på, hvor koldt det kunne have været. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men den føles kold, fordi det blæser, ikke? Ja, det er rigtigt. Men hvorfor er du kommet til Padborg i dag? Jamen, det er jeg, og det skal jeg fortælle dig, og med glæde fortælle dig. Det er, fordi vi laver et samarbejde med omkring 30 byer. Og på den måde, så skal hver by mønstre 10 varer. 10 fantastiske ting, der står op på det der bord der. Og det giver byerne så kvit og frit til os. Det, der så sker, det er, at jeg bliver så auktionarius lige om et øjeblik. Og så skal jeg prøve at få det meste, vi overhovedet kan få ud af den der vare. Og så går alle pengene, vi får ind fra de 30 byer, alle de varer, de har leveret, de går så ubeskåret til de 4 store kræftafdelinger i Danmark, der behandler børn. Altså Aalborg Sygehus, Skejby ved Aarhus, i Odense og Rigshospitalet i København. Altså, nu siger du, at de går ubeskåret. Ja. Hvad går de så til? Altså, de går til morskab, og de går måske til noget kost? Forkælelse. Forkælelse. Jamen, vi bor jo i et dejligt land, hvor vi betaler, skattetrykket er jo højt, men, børn og folk, der kommer på hospitalet, har det jo altså rigtig, rigtig godt og mangler ikke noget. Det er klart, altså, der hvor samfundet ikke kan være med, det er jo ligesom forkælelsen. Og der hvor der tit mangler penge, der er der jo private fonde, man kan søge, og så kan afdelingerne få bevilget, når fonderne har mødtes, og tiden den er gået. Her, der kan man sige, der dividerer vi med 4, sådan så at det beløb, vi samler ind i 30 byer, der får en fjerdedel, det går så til det ene, og det andet, og det tredje, og det fjerde hospital, til der, hvor der er flest børn indlagt med kræft. Og den afdeling får så et cashbeløb. Så skal de jo ikke søge nogen fonde, så skal de ikke gøre noget, så skal de simpelthen bare bruge de her penge. For eksempel til at forlænge madordningen, så der kan komme en kok på afdelingen og lave mad hver onsdag, eller de kan lave en kæmpe fastelavnsfest, eller de kan lave en udvidet nytårsfest, eller de kan bruge penge, som de egentlig ikke har, får de foræret her. Bubber, du brænder for det, kan jeg høre. Ja, det gør jeg i hvert fald.
Hvor lang tid har du beskæftiget dig med det her? Jamen det har vi gjort i nogle år, men jeg har beskæftiget mig med børn og kræft i omkring 25 år. Rigshospitalet, de ringede en gang lige da jeg havde startet mit badekar og spurgte, kommer du ikke underholder? Og det gjorde jeg så, og så kom jeg ind og underholdt, så jeg de her børn, syge børn, og det gjorde bare dybt indtryk på mig, så sagde jeg bare, det vil jeg prøve, hvis jeg kan at hjælpe. Hvordan har du det, når du kommer hjem efter at have lavet sådan en indsamling? Jamen, jeg har det rigtig, rigtig godt, og det, der er det mest fantastiske, er, at hver job er jo rigtig, rigtig vigtigt, fordi det er jo virkelig mange begge små princippet, som vi opererer med her. Og det er klart, at hvis man så kommer hjem efter en by, der ikke har været så god, så må man jo lige håbe på, at det bliver bedre den næste by, vi så tager, ikke? Fordi det er jo slutresultatet, det handler om. Men hver en krone gælder, og hver en krone tæller. Hvor langt skal du nu i dag, eller er det sidste stop, du er her i Padborg? Det er det første stop i dag. Padborg er nummer et, og Haderslev nummer to i dag. Det vil sige, at du er ikke færdig efter Haderslev, så? Jeg tænker på følgende dage. Nej. Så skal vi, altså vi er nået 5 byer nu, så når vi er færdige i dag, så vi er stadigvæk cirka 25 tilbage. Er du med til? Inden jul. Så vi har nogle dage alligevel. Hvor er du med til at dele ud også, altså på sygehuset? Ja, det er jeg. Hvordan har du det efter sådan nogle besøg? Jamen, jeg har det jo altid fantastisk, når man har været med til at gøre en forskel. Og det kan godt være, at det er her, at man kommer hjem og på vej til næste by og sidder og bliver enige om, jamen, så havde vi den der, for vi tæller jo sammen hver gang. Og så har man jo en eller anden yes-følelse, ligesom hvis man havde været fodboldspiller, kunne jeg forestille mig, at have scoret et mål. At hvis man får samlet et tocifret tusindvis beløb ind, så har man det jo rigtig, rigtig godt. Og når man så skal aflevere det, så er det jo endnu federe. Fordi det er jo det, der er målet hele vejen igennem. Det er jo at samle så mange ind, penge ind som muligt. Men det, der er så utroligt, fordi det er jo lidt, de får en check, og så bliver pengene overført via en bank osv. Men det, der er det fede ved det, det er, når man kommer og hilser på dit afdeling, der er altid fest, og der er altid glæde. Og det er på trods af, hvor syge og hvor rigtig skidt mange gange de her unger har det. Så er det ligesom om, at lige de 10 minutter, der sker der et afbræk i den hverdag, der ellers måske er meget ens og handler om tal og er måske sådan lidt monotom. Så sker der noget på afdelingen, og så tænker jeg bare, hold kæft mand, det er jeg glad for, at jeg har været med til. Jeg skal lige høre, hvor meget fik du samlet ind sidste år? Sidste år, der fik vi samlet ind ca. 70.000 til hver afdeling. Til hver afdeling? Ja. Det er flot. Og vi prøver, altså vi vil jo godt nå måske 300.000 i år. Jamen lad os håbe det. Held og lykke med det. 300.000, det arbejder vi på. Det er godt. Held og lykke med det. Tak. Det virker. Ej, hvor hyggeligt. Nej. Glædelig jul. Hvor er det godt at stå her og kunne ønske jer alle sammen en glædelig jul. Der er gået et år, og det fatter man jo ikke. Og så kan man jo så sige, at alle jer unge, I tænker, at det er lang tid siden, det har været jul, og måske nogen kan slet ikke huske, at det var jul sidste år. Men fra nu af, der vil du aldrig glemme en eneste jul. Det ved du måske nok. Men på en eller anden måde, det er nu, det siger dig noget. Så rigtig glædelig jul, og der er jo lang tid tilbage. Jeg ved ikke engang, om I overhovedet har tjekket på sådan en datoen. Hvis jeg nu spurgte jer i august måned, ville I så vide, hvad dato det var? Måske, måske ikke. Er der nogen, der ved, hvad dato det er i dag? Hvad for en kalenderlåge har I åbnet i dag? Fire. Er det rigtigt? Er der stemning for 4? Ja! Jamen, så passer det! Så passer det! Så er det jo ret nemt at regne ud, hvis man kan regne. Så skal vi i gang. Se i Merko, vores hovedvægter. Yes. De bor jo lige derovre. De har skænket det her meget, meget lækre T-sæt. Og sådan et, det koster 500 kroner i daglig handel. Men lige nu skal du sælge det for en god pris. Det er det, vi skal. Ja. Og et T-sæt er jo... Jeg skal jo finde ud af, om jeg skal have gang i du ved, den her, ikke? Jamen, det er det, vi helst skal. Se, T-sæt, det er jo en rigtig, rigtig dejlig ting, fordi man kan så sige, det kan jo fås på mange måder og mange varianter. Her, der har man lavet et T-sæt, hvor man nærmest kan se hele processen. Det er som at være på fabriksbesøg. Hver evig eneste dag, når man hælder kogende vand op i den her, så kan man se, hvordan teen den bliver til. Og det kunne netop ikke være bedre. Så se teen blive til. Teen. Okay, godt. Nu er det så, at vi skal have gang med den her, og det er jo altså den første vare i dag, vi skal have ud over scenen. 500 kroner, siger du, i Merko, hvis man går op og køber dem lige nu og her. Nemlig. Det skal den ikke koste her. Her tror jeg godt satse 100 kroner. Jeg kan også godt gå længere ned, for jeg ved, den kommer bedre. 50'er. En 50'er for det her sæt.
En 50'er for det her sæt. Det er for billigt. Det er alt for billigt, men det går den heller ikke til, fordi en auktion kommer til at gå ud på den måde, at når man så siger 50, jamen så er der nogen, der siger, den skal...